Se der. Nej! Han ringede ikke op før. Sådan. Det var bare Jannik, der var lidt dum og sådan. Var jeg dum, at internettet lige pludselig ikke virkede mere? Det kan jeg godt se, det er mit problem. Undskyld. For fanden, hvad sker der? Mathias. Det er only A. Jannik, Mathias har afgivet. Hey yo. Han skal tage et sted, tage den sted. Jeg tror, det er oppe i B. Jeg